Du kender sikkert godt det med at gå i kirke tidlig søndag morgen, eller i hvert fald lidt for tidligt, hvis man er kommet for sent i seng efter en fest, eller hvis en god westernfilm har holdt dig vågen den halve nat, så er man ikke særlig oplagt til at komme i kirke. Men der findes faktisk en mulighed for at komme i kirke på et andet tidspunkt, og det er her i aften, hvor Sankt Nikolaj Kirke afholder et arrangement, de kalder for natkirke. Og herinde skal man være stille og huske at slukke for sin mobiltelefon, så man som kirkegænger kan fordybe sig i en bog eller skrive en bøn. Lad os gå ind og kigge lidt mere på det her natkirke. Så står vi hen i Sankt Nikolaj Kirke fredag aften, og det er et arrangement, der hedder natkirke. Kan I ikke fortælle lidt mere om, hvad det er? Det er, som ordet siger, kirke om natten. I hvert fald så er det kirke om aftenen. Og vi starter her klokken 7:30, og så indtil klokken 23:00, ja. Og det har vi fundet, at det er rigtig passende til at kalde det natkirke. Vi står her ved den allerførste attraktion, eller allerførste station. Vi har 5-6 stationer, tror jeg, vi har, hvor man kan tænde et lys i korset, i sådan en lille bæger. Og det er der rigtig, rigtig mange, der gerne vil. Man kender jo det til en lys fra Sydeuropa, hvor man går ind i kirken, katolske kirker specielt, og tænder lys, men også protestantiske kirker. Og det at gøre det kan jo medføre, man ved jo ikke, hvad vi kommer med, men det at føre det ned til en tanke og tænde lys, det tror jeg betyder rigtig meget for alle mulige mennesker. Og vi gør det jo også selv som frivillige. Ikke kun for at holde det ved lige, men også fordi vi også går rundt med noget og gerne vil give det videre måske, eller tænde lys i mørket. Og tænde lys for nogen. Man har mistet, tror jeg også, der er rigtig mange, der bruger det til, at det er en sådan meget konkret måde at komme til at tænke på dem, man har mistet på, og mindes dem. Og det er der i hvert fald rigtig mange, der benytter sig af her i natkirken. Altså, det oplever vi også. Vi oplever mennesker, som bliver meget berørt. Bare det at komme ind i rummet, hvor det ligesom lader sig berøre og lader sig komme til en, fordi Gud er en levende Gud. Og troen kommer af det, der høres. Den stemning, der gives, den berører hjertet. Det oplever vi tit. Ja. Og nu har vi flyttet lyskorset over. Det har altid ligget i midten. Vi har været lidt uheldige med nogen, som har vandret ind i det. Det var så ikke meningen, men nu er vi lagt det herover. Og der tænker vi lidt, at mennesker gerne vil sidde og på den måde fordybe sig med tanker, også på bænken og på det der lille rapport, og hvad vi stiller frem der. Ja. Det håber vi bliver en succes. Ja, og når vi siger, det altid har ligget et andet sted, så er det faktisk i mange år, for natkirken har 10 års jubilæum her i marts måned 2018, så den har eksisteret i lang tid. Men jeg tror, der stadigvæk er mange her i Kolding, der ikke ved, at den findes, så derfor så håber vi, der er flere, der opdager det nu. Og hvor ofte har natkirken åben? Cirka en gang om måneden, ja. Typisk den sidste fredag hver måned. Ja. Ikke i december og heller ikke i juli. Ja. Fordi der foregår jo mange andre ting og ferier og sådan noget. Men ellers så 10 gange om året typisk. Natkirken er jo drevet af frivillige. Der er kun de to kirketjeners, kirkekulturmedarbejdere her i Nikolaj Kirke, som har ansvar og som er med næsten hver gang på skift. Men ellers er det frivillige, der driver succesen, kan man sige, eller driver natkirken. Og det er jo meget trofasthed og meget med, at der er faktisk nogen af os, der har været med næsten 10 år, altså så kommer vi. Så det er en givende ting, altså på mange måder. Og så er det et fælles projekt for hele Kolding Kommune. Alle kirkerne i Kolding Kommune er faktisk en del af Kolding Natkirke, som vi kalder det, når vi ikke forkorter det til natkirken. Så det er ikke Sankt Nikolaj kun, der står for natkirken. Det er også præster fra mange andre kirker, der kommer her og hjælper, og frivillige også, der kommer og hjælper. Så det er jo rigtig fint, at man kan være fælles om det projekt. I natkirken er der forskellige stationer med ting, man som besøgende kan deltage aktivt i, og det skal vi nu høre mere om. Det er også sådan en installation, som har været her altid. Der er jo lidt noget, man kan sige, paradoksalt ved kristendommen, at vi har brug for roen, vi har brug for at kunne henvende os til Gud,
Vi har brug for i sorg eller i krise eller i indhed, fortørnethed at kunne råbe til Gud. Og der er personen Job eller historien om Job fra Gamle Testamente en af de historier, der er meget centrale for kristendommen. Der hvor Job bliver prøvet af både Gud og Satan på en gang. De har ligesom lavet sådan en deal. Kan man sige, om man kan få Job til at fravristes troen. Og det handler historien om, og vi har lagt historien om Job, som er en tegneserie af Peter Madsen, som folk kan læse, samtidig med, at de sidder på puderne eller står. Det er igen en meget central historie om lys og mørke, om det at holde ved, om det at være i oprør. Og det er vi mennesker jo også indimellem stadigvæk i dag i oprør. Kan det virkelig passe? Er det Guds ansvar, der er krig? Er det Guds mening, at der skal være fattige? Hvorfor skal jeg prøves ved, at min mand er død, eller jeg har en sygdom, eller sådan et eller andet? Så der er stadigvæk brug for et sted, hvor man kan råbe og skælde ud på Gud. Som der også står her på skiltet helt tydeligt. Fordi der er faktisk rigtig mange, der tror, at det må man ikke. Og det kan Gud ikke tåle, eller det kan han ikke holde til, men det tror vi på, at det kan han godt holde til. At vi kommer ud med vores inderste følelser af, hvad det er os, og så kan der blive plads til noget andet bagefter, at man kan opleve, at han alligevel er med en og kan hjælpe en på vej. Og derfor er det jo rigtig godt, at man i kristendommen både har Gamle Testamente, hvor historien om Job hører til, men også Nye Testamente, hvor historien centralt hører til med Jesus. Og Jesus henvender sig, eller har jo også historierne med fra Gamle Testamente. Så derfor så kan vi bruge det i dag til det, vi går med. Og meningen med spydet der på korset er sådan set, at man over ved bønnepulten, som er lige her om bagved, kan skrive, hvad det er, man gerne vil råbe ud, hvis man har behov for det, og så har man mulighed for at sætte det på der, og der er ikke nogen andre, der går hen og læser på det, fordi det er meningen, at det bliver mellem den person, der råber, og så Gud, som hører det. Så ja, det er også derfor, den har sin placering her i nærheden af pulten, hvor man kan skrive en bøn. Der har vi jo to pulte herovre, altså en, hvor vi har en lille kasse, hvor man kan henvende sig kun mellem Gud og dig, og så den anden pult derovre, hvor vi har en kurv, hvor bønnerne bliver læst op som en fælles aftenbøn, som afslutning på natkirken. Og det oplever vi faktisk rigtig meget, at mennesker gerne vil give udtryk og også være med i den fælles afslutning, eller det fællesskab, som bønnen også er mellem mennesker. Så der er rigtig mange bønner, som bliver låst op eller læst op har i kirken som afslutning fællesbøn. Der findes jo også nogle små kort her, som er udgivet af Kirkefondet, hvor for eksempel fredet vor, og man må tage dem med hjem. Så vi oplever også, at de forsvinder. Det vil sige, at det er rigtig godt, at de gør det, fordi det er faktisk det, der er meningen med det. Det er faktisk sådan en forholdsvis ny ting, som vi har medbrugt fra en inspirationstur, vi havde. Og vi har nemlig allerede fyldt en væg, eller et blad, med alle mulige forskellige ting, som mennesker er kommet med, som de vil gerne vil sige tak for. Tak for mit dejlige liv, og tak for min familie, som er den bedste. Og tak for det, for et fortumlet ar, jeg har fundet lykken. Det er meget sigende, at vi gerne vil gøre noget, som vi eller udføre noget, sådan så vi får det ud, vi går med. Ja. Og vi piller det ikke af. Nej, vi starter bare på en ny side. Vi starter simpelthen bare på en ny side lidt længere om. Eller sætter dem ovenpå, eller sådan noget. Vi har faktisk ret stor succes med dem, tror jeg, med de konfirmander, der har været herinde. De forskellige præstes hold. Fordi her er ligesom noget, de kan identificere sig med. De kan skrive ned og hænge op. Ja. Og ja, faktisk alle kan jo finde noget, de gerne vil sige tak for. Det er ikke så svært igen. Så derfor så er det også meget fint. Men det er bare ikke altid, man alligevel i sin dagligdag får tænkt over, at når jeg
det er jo ikke min skyld, alt det, der går godt. Jeg tænker, det er meget smukt sagt, ikke også? Tak, fordi min far overlevede. Altså, og det der, man er anonym i det, det tror jeg har rigtig stor værdi også, at det bliver mellem dig og Gud, ikke også? Altså, her er også en, som har skrevet, tak for min ven, alle er stor. Og det betyder jo så, at der findes en Gud, og for de tre religioner, jødedom, kristendom og islam, og man har taget det til sig og tog at skrive det her på, det synes jeg faktisk er meget flot. Og vi, det er også en meget, meget visuelt, det er en anden måde at sige tingene på. Vi har to store bøtter med sten fra forskellige steder, mange af dem er fra Vesterhavet, og så har vi et kors i midten, og så handler det lidt om, at man der kan lægge sin byrde fra sig, det vi bærer på, uden at behøve at formulere det i ord, som måske ligesom har været lidt sigende for de andre stationer, vi har haft, altså bønden, ikke også, man kan skrive den ned, eller takkevæggen, som man kan skrive på. Her kan du sætte dig, og her kan du tage noget i hånden. Hvis du... Der er mange stor sten. Det er mega stor sten. Ja, og så kan man tage stenen og lægge den på korset. Og vi oplever bare ofte, at korset er fyldt af sten, når vi lukker, ja, eller når vi stopper. Fordi der står jo også, at på Jesus kan du lægge alt det, der tynger dig. Og da vi fik den, så tænkte vi, må der er nogen, der gør det. Men det er der rigtig mange, som gør. Igen, fordi tænker jeg, at det er noget, du kan tage, lægge på og gå. Og være forvisset om med dig selv, at troen er så stor, og Jesus har båret dine synder, alt det, som det er så svært at formulere, det formulerer man ligesom ved at lægge det fra sig i stenen der. Ordet byrde er heller ikke noget, man sådan, måske et ord, man bruger særlig meget, men det kan jo være alt det, man tumler med, eller alle de ting, man har inde i sit hoved, som man kan blive helt træt over at tænke på i løbet af en dag, eller ting, der bliver ved med at vende tilbage, og nogen har måske svært ved at sove om natten, fordi de tænker, så kan det faktisk godt virke forløsende eller hjælpe, at man helt fysisk kan sige, okay, nu må jeg prøve at lægge det fremme her, og på den måde også sige til mig selv, at nu er det givet videre. Nu skal jeg ikke blive ved med at tænke på de samme ting. Vi ved jo ikke, hvilken virkning det har, men det er jo den virkning, der ligesom kan ligge i det, ikke også? Altså, det er det, som vi tænker, at det kan være. Vi har jo også en anden sted, hvor man kan lægge sin byrde fra sig, men sådan en form for skriftestol eller samtale sted, hvor man med en præst eller en frivillig kan sige, at vi vil gerne tale om et eller andet, og vi har brug for at sidde for os selv. Fordi det er lidt vigtigt, at der i selve rummet ikke er alt for meget sniksnak, men at man holder det til et fordybelsesrum, ikke også? Altså, og der kan man også få en samtale med en præst. Ja, der er alle mulige forskellige ting her. Der er jo selve Bibelen. Ja. Den kan være svær måske at gå i gang med at læse sådan en aften her. Det kan den. Men så er det jo godt, der også er nogen, der er lidt mindre. Så er der igen sådan en menneskesynden, som er Bibelen tegnet og fortalt, eller med tegneserie. Det er der mange, der gerne vil. Så er der sådan en lille meditationsbog, som hedder Mariavejen. Ja. Hvor man ligesom i korte afsnit kan sidde og meditere over et kunstværk, et billede, og så nogle enkelte linjer. Det er også visuelt. Så er der noget for børn og andre barnlige sjæle. Det er jo det. Og manga-tegneserier, den er vist for også for konfirmander typisk. Ja. Og så så er der også den her. Den er jo lidt det er også sådan en, det er nogle bønner, som er skrevet ned af nogle besøgende i Domkirken i København. I natkirken derovre, ja, ikke også?
kære Jesus Kristus, jeg tror sgu ikke på dig, kun lidt. Ja. Og det er måske meget betegnende for rigtig mange mennesker, at... At man er i tvivl. Ja. Og nogle dage tror man, og nogle dage tror man slet ikke, og nogle dage så tænker man, jeg tror sådan set alligevel lidt. Altså. Ja. Det er der også mange, der benytter sig af bogbøger. Sådan. Og nu har vi fået to standerlamper, som bedre kan se. Ja, det er nemlig det. Vi havde sådan nogle fine små lamper her, men det giver alligevel ikke så meget lys at læse ved. Så, men det kan man også bruge dem. Og der supplerer vi med nogle nye bøger. Når vi finder nogen, vi synes, der passer godt ind i natkirken, så kommer der nogle nye til, og vi tager også gerne imod forslag eller ønsker, hvis der er nogen, der tænker, at de har brug for at læse nogle. Den anden, så vil jeg lige købe den der Martin Luther. Det er også en tegneserie. Fordi det nu er Luther-år, så tænker vi må have den også. Ja, det er jo det. Så. Og det er sådan set de forskellige stationer, som er i natkirken hver gang, og som er det, med alle er velkommen til at gå rundt ved. Så er det jo den form for station, hvis det er en station. Det er jo sådan en meditativ bønnested, hvor vi efter nadveren ligesom prøver at sige, at det også er en måde at kunne udtrykke sig på at sidde sammen i et fællesskab, hvor en leder en form for retræte eller meditation. Det er første anden gang, vi prøver det i dag. Ja, så det bliver meget spændende at prøve. Vi ved hverken, hvor mange der vil være med her inde i kirkerummet, eller hvordan det helt kommer til at fungere. Og derfor så kan man også sige, at stedet her, at natkirken, er et eksperimenterende sted. Det er jo det sted, hvor man ligesom kan prøve noget af, og så kan man sige, fungerer det? Tør vi tro på det? Hvem stiller sig til rådighed for at gøre det? Og kan vi sige, at to eller tre er helt i orden, i stedet for syv eller ni? Det handler det jo også lidt om, at man får kendskabet, og at borgerne, altså gæsterne, får kendskabet til, at det foregår der også i den almindelige natkirke, hvis man kan sige sådan. Ellers så tager vi det af programmet. Ja, men vi skal lige prøve det nogle gange. Sådan i løbet af aftenen her i natkirken, det er jo faktisk en lang gudstjeneste, men vi kalder det jo også en anderledes gudstjeneste, netop fordi, at der er de samme elementer, som der er i de fleste andre gudstjenester, de er bare fordelt ud over en længere periode, og så er der så også mulighed for det her med, at man kan gå rundt og opleve kirkerummet på en anden måde, og man kan gøre nogle ting. Men der er de fælles programpunkter, som er det, der udgør gudstjenestenledende. Man kan sige, at aftensangen er jo en form for prædiken, kan man sige. Det har en lille smule... altså, vi synger nogle aftensange, salmer, men der er også en refleksion over de salmer, man ligesom synger. Og så har vi nadveren som et centralt punkt også. Ja. Så det er ligesom de elementer også... Også aftenbøn og velsignelse, så man kan få den med også. Ja. Og så har vi så indført nu meditationen, og vi har også et musikalsk indslag hver gang med en musiker, der kommer typisk en lokal, men det kan også være et kor, eller det kan være en, der kommer længere væk fra. Men det er noget, hvad hedder sådan noget, stille musik, eller et instrument som regel, en der spiller violin, eller i dag er det tværfløjte eller sådan noget. Nej, det er et enkelt stående instrument, eller også et kor. Ja. Det er ikke en koncert. Det er et indslag, som en del af gudstjenesten, kan man sige. Og som står for sig selv, uden nogen mere forklaring til, hvad det er, der bliver spillet, og dem, der sidder og lytter, jamen de lytter og tænker, at det er ved det, de selv får ud. Altså vi har jo også nu her med det nye program, både det, vi havde i år, og det, vi har trykt til næste år, så har vi trykt alle datoerne på bagsiden, og så på forsiden har vi trykt tidspunkterne, hvornår der sker hvad. Det vil sige, at gæsten eller borgeren, eller hvad man nu kalder, kirkegængeren, kan tage det med hjem og sige, at vi vil gerne komme til musikindslaget kl. 22 næste gang, og så kan de komme til det, og så kan de være her så lang tid. Ikke? Også sådan, så man ved på forhånd, hvad der sker. Det tror jeg er... Det er jo det. Det tror jeg godt. Og mottoet er jo, kom når du vil og bliv så længe du har lyst. Altså man må gå ud og ind af natkirken, som man synes det passer, og man må komme igen flere gange på en aften, hvis man skal noget andet undervejs, eller man må være 5 minutter eller 3 timer. Det er op til den enkelte. Det oplever vi jo tit, at der er nogen, så går de lige ned i byen, ikke også, og så kommer de faktisk tilbage. Altså, ja. Man kan sige, at vi har arbejdet rigtig meget med lyssætningen her. Om vi skulle have meget lys eller lidt lys i lamperne. Altså elektrisk lys. Mm. Men vi har jo så også, man kan sige, at det er en form for meditativ, at vi har lys deroppe ved det store billede af Jesus, hvor man her kan sidde og kigge derop.
det er også den ro, man kan finde, ikke også? Så. Ja, og det vil vi også gerne have, at natkirken er kendt for et sted, hvor der er både plads og tid til ro og fordybelse, ja. Selvom der også foregår en del forskellige ting, ja. Her i natkirken. Ja. Og det kan man jo heldigvis også se nu, der er allerede kommet flere det må man sige. Mennesker, og det gør der jo løbende. Ja. Ja. Så. Det er nogle gange, vi ikke kan slå dørene op før, så kommer det ind for at se, hvad ja. Det er. Det er jo det. Ja. Så der er alligevel mange, der gerne vil komme ind og se ja. Nu. Og så er det måske sådan en aften, ikke også, hvor der alligevel er åbent ud i byen, og det ikke regner. Ja. Så kommer der nogle folk, som ikke har tænkt på at komme her før, fordi de nu er i byen alligevel. Altså. Og så det, vi får af folk, der kommenterer på noget, det er altid stemningen. Altså, ja. At man synes, der er en meget rolig stemning her, og det er rart at være her, og det er hyggeligt. Og altså, der var jo en, der sagde, at der er også nogle gange nogen, der skriver her, stille, stille. Og det er faktisk et rigtig flot udtryk, at det, vi arbejder på at have, altså den der plads, at det er en måde at være stille, stille ind i det. Det synes jeg er. Og det er faktisk derfor, at vi har musik kørende i baggrunden. Det er fordi, hvis vi ikke havde det, så ville der være stille på en forkert måde. Ja. Så ville man komme til at høre alle de lyde, der er ja. Ude i byen, uden ja. For kirkerummet ja. I stedet for. Ja. Nu kan man fokusere på, hvad der er herinde. Ja. Det er så noget af det, som vores lille bord ligesom indikerer, at her kan man starte, eller også kan man slutte. Vi håber ofte at komme med ud og give programmet, altså programmet her, hvor der står, hvad der foregår og hvornår. Og programmet med datoerne for hele året, faktisk 2018, og tidspunktet, hvornår det starter og slutter. Det har vi lavet også på engelsk, fordi vi ofte har studerende, som kommer her. Så har vi sådan en lille kasse med forskellige små kort, man kan tage med og have i sin pung eller sin telefon, eller hvad man nu har. Der er for eksempel sådan forskellige tanker. Det her, det er noget, Mother Teresa har sagt. Vi kan ikke udrette store ting på denne jord, men vi kan udrette små ting med stor kærlighed. Og der er jo mange, der kender Mother Teresa. Og så har vi fået anskaffet en gæstebog. Og den er der nogen, der skriver i en gang imellem. Og, det er meget forskelligt, ja. Og så er der nogen, der gange, hvor der ikke er skrevet. Men det er jo sådan lidt, hvordan. Jeg kan huske, der var sådan noget smukt, som der var nogle konfirmander, der havde skrevet. Nu kan jeg jo ikke lige huske noget ord. Nej, men de var faktisk rigtig optaget af den måde, det foregik på. Vi har også haft nogen, som har skrevet om natkirken. Sender alle mine kære kærlige tanker. Det er da meget fint. Ja, det er det. Ja. Så vi håber, at folk får en god oplevelse, når de er her i natkirken, at de føler sig taget godt imod, og at de får benyttet sig af at komme rundt og kigge lidt. Vi har prøvet at lave en sådan oversigtskort også, som hænger heromme på døren bagved, med, hvor man lige viser, hvor de forskellige stationer er henne, fordi det er jo ikke sådan, det er mest almindeligt for folk, at man må gå rundt ind i kirken, så det er jo ikke alle, der helt naturligt gør det, men vi prøver at guide så godt vi kan, uden at sige for meget, så folk får oplevet så meget som muligt af natkirken. Det var en god rundvisning, jeg fik inde i Sankt Nikolaj Kirke, der altså her fredag aften afholder natkirke. Og det gør de jo, som vi hørte i udsendelsen, en gang om måneden. Og det er faktisk ganske hyggeligt derinde, der er stille og roligt, og musik, der spiller ganske sagte i baggrunden. Og det gør, at man virkelig kan fordybe sig i tingene, læse en bog eller skrive en bøn eller noget. Og vi fik også en rigtig god gennemgang af de forskellige stationer, som de har inde i kirken. Og hvis ikke du kom med her i aften, så er der mulighed igen for det om cirka en måneds tid. Herfra er det slut med indslaget her fra Sankt Nikolaj Kirke i Kolding.